Ja. Så er vi nået til den 20. december. Velkommen til Jul i Brøndby, først og fremmest. Ja, det skulle lige til at sige. Her i Jul i Brøndby. Her i Jul i Brøndby. Velkommen til den 20. december, her i Jul i Brøndby. Og i dag, som Nør lovede, var det en stærk dag. Og det er fordi, vi skal i gang med noget Chiles mening. Det bliver smadret fedt. Det bliver mega, mega sjovt. Vi har fået fat i vores to assistenttrænere, som er to rigtig underholdende fyre. Det er de. Martin Retor og Mathias Jejsle. De skal smage på noget chili i dag. Jeg glæder mig sindssygt meget. Martin var jo lidt i tvivl om han turde eller ej. Skeptisk. Det var han. Ja, det var han, men han fik lov ud en jaggi bar, hvis han tog en chili, og så sagde han jeg sagde ikke sige nej til det her. Nej, det kan jeg ikke. Så der lå en jaggi bar og ventede på ham, da han var færdig med chilien, og det lykkedes så. Men skal vi ikke bare se chilismeningen med vores to assistenttræner? Lad os komme afsted med det. Wow, what is more spicy? That's what I think both are really terrible. Just take a bite. Yeah, I got it. No, just the bottom. This one? This way? What? Oh my god. What? Shit. See you. Hey, you're not eating like that. You take that. No. You know how crazy that is? Whoa! Should we just take it easy? Cheers. Cheers, tomorrow. You eat it all? You're fucking crazy. Woohoo! Sweating. Oh my god. It's okay. It's okay. Honestly. Shit. Shit. Good idea. Why do we sign up for shit like this? Oh no, it comes, huh? You want to try it more? No. Look at this guy. Oh. No. Come on. So. Oh, shit. Give me water. Okay, next one? No. Huh? The next one. Come on, take it. I can't take it anymore. Oh, it's really hot. It's my team will win this one. More spice? You win. Shit. I feel sick. I don't need anymore. No, so chance. I won. Yeah, you won. Give me bread or water. Whoa. Oh my god. I'm not good at this. Guys, really. It's really spicy. Can we have a beer? I swear to God, my it's like pickling in my face. My face is
It's really spicy. It is. Wow. Mit ansigt, det er sådan, det stikker sådan. I really don't feel fine. I knew I shouldn't do that. And cheers again. Cheers. See you tomorrow. Oh yeah. I feel shit. I feel really bad. It's just pickling in your face. You're on the TV. Very funny, guys. Thanks for the challenge. See you after the holiday. Oh, fuck me! No, it's mine! No! No! Fuck! Ja, de var presset. Ja, lidt nogle tøstringer, synes jeg. Ja, i hvert fald retor. Men ja. Det undrer os ikke jo. Men jeg er stadigvæk lidt i tvivl om, er det fordi, at den før omtalte Janke bare lå og ventede på ham derude, at han gik så hurtigt ud, eller var han bare for presset? Jeg tror, han var for presset. Jeg er i tvivl om, at han overhovedet fortjener den Janke bare, som ja. Der var lovet. Altså, ja. Man ser jo tydeligt, at han forestiller, at det er en tivoli-stang, han spiser, og det er det ikke. Altså, det har en helt anden smag end en power, ikke? Og det må selvfølgelig også være en stor skuffelse for ham. Mega. Ja, mega. Altså, det, ja, altså, det ikke er tivoli-stangen. Det er det. Ja. Nå. Har du prøvet sådan noget tivoli-smagning? Ja, det har jeg engang. Har du det? Ja, det er voldsomt. Det er det. Det er voldsommere, ja. End man lige tror. Altså, det kan virkelig gå ned. Ja. Ja. Der er også et studie med Chili Claus, er det ikke det, han hedder? Jo, hvor de sidder også med om chili. Det er ret underholdende. Det kan da være, han skulle invitere os ind, nu når vi... Jeg er jo ikke klar på det. Jeg synes, det er også. Det ser, altså, jeg vil da sige her, som ja. Vi sidder her, når vi er sgu da klar til det. Sådan... Et lille shout-out til Chili Claus. Vi er friske på. Chili Claus. Dit studie. Jeg har faktisk set, at han både laver julekalender og altså, en kæmpe forretning, han har været op at køre. Helt vildt. Det kunne være, at vi skulle finde på et eller andet andet. Ja, når vi bare starter vores eget. Ja, et eller andet. Man kan sige, at vi har erfaring nu. Ja. Ja. Det må vi lige snakke om senere. Men vi skal åbne en gave. Ja, det skal vi. Og det er jo den 20. Den er over ved dig, tror jeg. Saksen, den er her. Yes. Hvad tror du, det er, når jeg tænker igennem? Det er sådan en lille... Det er noget børneværk. Det er noget t-shirt. Jeg ved det ikke. En meget lille t-shirt. Så det er det, jeg mener. Ja. Med børn. Børn. Ja. Det er der, hvor den kom ind i bilen. Ja, lige til. Ja. Og så vi kan se, rammer jeg den fuldstændig i røven. Det er et flag. Det er et flag. Som har været super haft med på stadion. Ja, det var det. Men det må I tage med på stadion til foråret. Det kan ikke se os nå. Det kan ikke se os. Hvem? Kamera. Om det betyder ikke så meget. De skal se, hvad gaven er. Hvad gaven er. No. Ja. Men det kan I tage med. Hvad hedder det? I kan også se dig. Ja, nu kan I også se dig. Ja. Nu tager jeg den ind herfra. Okay. Men tag det med på stadion. Ja. Og husk, I kan vinde ved at abonnere. Og kommentere. Skal vi blive med det der? Er det fint? Jeg synes, det er super. Sådan er det, lidt, det er ligesom vores sådan. Det er vores ting. Sådan slogan eller hvad siger man. Men catchphrase eller. Lad os spørge den igen. Hvis du abonnerer. Kommentar. Jeg synes, vi skal nøjes med at gøre det en gang. Okay, vi gør det en gang fra nu. Der er sådan en lille rum her til en stang, tænker jeg, fordi ellers så vil det også være mærkeligt. Jamen, jeg tænker, at stangen følger med, tror jeg. Det gør den ikke. Nej, igen. Men når du køber den nede i shoppen, så følger stangen med. Så følger stangen med. Ja, det gør den. Selvfølgelig gør den det, fordi det er jo et flag, man. Og det gør vinderen, for vinderen også får en selvfølgelig også stang. Selvfølgelig får han stangen med, selvfølgelig. Det sørger vi for i hvert fald. Men der er rabat på den i shoppen, og så kan I bruge den til den første udekamp. Ja, rigtigt. Hvor vi møder FCK i parken. Men vi er nået ind i 20. 20. december, og i morgen der er det 21. Og det bliver også smadret sjovt. Der skal vi se noget overlægger mellem målmændene. Lige præcis. Det kan være meget til. Også mig. Ses i morgen.